Der er vist noget galt her. Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det, der er sket? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Nå, hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Hvad er det, de siger? Jeg kender min lille pige, og hun lyver ikke, og det har hun aldrig nogensinde gjort. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Sindssygt, eller hvad? Hvis du har rørt min lille datter, så får du en kugle lige i panden. Han var på at smadre med liv. Til ringer sagde, at du har skidt alt muligt klam ned i børnehaven. Du skal ikke høre på, hvad de siger, Magnus. Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tog på børnene, Lukas, det har jeg altid gjort. Men for helvede, du har ikke gjort noget. Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Smut hjem med dig. Kan du så ikke hilse mig at sige, at han ikke skal handle her mere, og han skal heller ikke blive dig om det? Vil du sige noget til mig? Hold op, Lukas. Helt byen står og hører på dig.